Jeg er 24 år. Jeg bor i Odense. Jeg får mit adrenalinkick i forhold til mit erhverv som værende DJ. Og så ved jeg, at man aldrig kan gå galt i byen med hverken ABBA eller Nick & Jay. Jeg elsker at træne. Jeg skal høre rigtig meget høj hardstyle. Og så skal jeg skylle min pre-workout ned med min energidrik, så jeg har nok koffein i blodet til at slå en voksen hanelefant ihjel. Jeg har en tendens til at blive rigtig hurtigt forelsket, især i dem, som ikke er så meget forelsket i mig. Jeg er bange for, at hvis jeg kaster mit hjerte efter en pige alt for hurtigt på Paradise, så kan hun vente om at bruge det imod mig. I sidste ende, så er det me, myself and I. Jeg må skynde om, jeg mangler et eller andet sådan power. Hej, jeg hedder Trine, og jeg er 26 år. Jeg bliver ofte kaldt grinetrine. Jeg tror, det er meget på grund af, at jeg smiler. Bare god udstråling. Meget, jeg griner meget. Jeg det kan man da ikke tage fra hende. Ja. Lille fun fact om mig, det tror jeg, det er, at jeg voksede op med square dance hele min barndom, og har danset det utrolig meget. Nogen, der ved, hvad det er. Altså, jeg tror 100%, det kan være en udfordring at tage beslutninger på Paradise. Det er så bare jeg har taget den beslutning, at jeg vælger at gå med min mavefornemmelse, når det kommer til at tage beslutninger inden på Paradise. Tænker jeg nok. Jeg må indrømme, jeg mangler sgu lidt power. Hvad så alle sammen? Mit navn er Nikolaj, jeg er 25 år, og så er jeg altså tilbage på Paradise. Sidste gang, der blev sgu overvandt i sidste øjeblik, og det var møghamrende irriterende. Og jeg er 100% kommet tilbage. Den ved man er 100% garanti. Jeg vil sætte gang i festen på Paradise. Hvad? Masser af lækre drinks, masser af gode mennesker, og at der bliver sgu. Var det ikke dig, der piftede? Jeg er jo kæreste. Var det egentlig headsettet? Og vi blev kæreste. Jeg troede, det var Maria. I Mexico. Det er ligesom at have min kæreste inde, det kan gøre det mega nemt. Men det gør altså også, at der er rigtig mange, der ligesom kan se os som en kæreste. Var det Maria, der var det endelig det? Du har gået så lang tid og holdt der som hemmelighed for Anne, så jeg glæder mig bare til at komme ind og overraske hende. Altså, I forstår ikke, hvor meget jeg har lovet for hende, for at det her det kunne lykkes. Og nu lykkes det altså meget, meget snart. Sådan din aura, så synes jeg, at den er meget medkommende. Det er sådan, måske lidt grøn i det, I guess. Lidt grøn? Ja. Hvordan er grøn? Jeg ved det ikke. Jeg tænker bare meget på grøn, når jeg ser dig. Jeg ved ikke, hvad altså. Din aura, så synes jeg, at den er meget. Din aura er grøn. Hvad? Ej. Jeg hedder Jasmin, jeg er 22 år gammel, og jeg kommer fra Silkeborg. Til daglig så arbejder jeg som stewardesse. Værsgo. Udgårdsmål, og det er jer, tak. Jeg vil beskrive mig selv som energisk og optimistisk. Og så har jeg meget krudt i røven. Ja. Selvom at jeg er en pige, som rigtig godt kan lide at gøre noget ud af mig selv, og gå i pæne kjoler, høje sko osv., så er der altså bare inderst inde en rigtig bunderøv gennem det mig. Der, hvor jeg føler mig allermest hjemme, det er faktisk bare, hvis jeg er sammen med min familie og har noget helt afslappet tøj på. Måske træsko, sådan nogle har jeg faktisk derhjemme. Men hun virker, jeg synes, at Jasmin virker sådan meget almindelig, ikke noget overspillet. Kan jeg gøre det med samvittigheden ren, så vil jeg helst det. Men uden at genere nogen, så savner jeg sgu nogen, det vi kalder nogen babes og nogen mænd, hvor man sådan tænker, okay, der er smæk på det her. Hvad siger han, det var lækkert? Jeg var jo en liderlig dreng, og det har altid været, og sådan er det. Det er selvfølgelig mega vigtigt at øve sig til min show. Det er noget, som der er vigtigt for mig, at det kommer ud ordentligt, og folk de griner af. Jeg har aldrig været god til skolen, og ja, det er jo sådan, det er for nogle mennesker. Så har jeg jo været så god til alt muligt andet. Jeg vil 100% gerne være stand-up-komiker. Jeg føler, at jeg har potentialet til det. Min mor og far de er stadig oppe i sengen. Jeg stiller mig bag i den dørkamp. Og ej, Patrick. Og jeg kan slet ikke få nok. Jeg skal se, hvordan de gør, og hvad for noget, og hvordan man gør det. Patrick, du er kraftedeme sindssyg, men han er jo perfekt til Paradise. Det kommer vel ikke ud af. Det er sådan nogle ting, som man havde sagt, det der skulle man jo håbe på, det aldrig var blevet filmet. Så er der Nella. Mit navn er Niels. Jeg kommer fra Jylland, men bor i København, og jeg er 31 år. 3, 2, 1. Godt med mig.
Hvis jeg skulle skrive mig selv, så ville det nok være... Jeg må altså bare sige det. Det er sgu ikke så meget paradise. Altså, for mig det der. Jeg kvæler dig med kærlighed. Og så er jeg jo altså også et kæmpe konkurrencemenneske. Jeg er både en dårlig vinder og en dårlig taber. Det er du. Det er jo ikke rigtig mit problem. Superflot. Jeg vil spille spillet som en lille bitte slange. Jeg vil være i alle folks ører, som den der mamabær, der omfavner og sørger for alt, hvor har det godt. Samtidig høre på alt sladeren, der er blevet sagt. Kryds fingre for mig. Gerne vinde. Er det ikke det? Er I på tiden? Jeg tror jeg nok, det er. Jeg synes bare, det, der mangler bare noget mere power. Det må jeg sgu bare kende. Det må jeg... Altså, Sara. Sara er genial. Det må jeg sgu give hende. Det kan jeg ikke. Ej, Patrick, han skal også stoppe. Okay, skal jeg... Okay, men prøv at sige, jeg også bare... Ja, men nu skal du heller ikke fuck noget op taktisk. Det er typisk Sara, så er hun videre. Morgen, fordi der kommer en ny gæst ind. Og det er så fucking sjovt at se, hvor meget hun går op i stedet sin her til aften. Jeg synes, det er vildt, at man får lavet så mange ting. Jeg synes det er ærgerligt. Jeg synes, det der er temaet for det nye, det er bare fake it to make it. Og jeg synes, det er skide ærgerligt. Og det er en af de grunde til, at jeg kan være... Der er for mange ting, jeg ikke synes, der er godt mere. Jeg skulle ikke uvenner med nogen, men... Og så kommer fucking Brad Pitt. Altså, ja, hvad sker der? Han kigger meget på mig. Kan ikke være uvenner med nogen, man ikke har et decideret forhold til. Det er så dumt. Der skal ikke være fest i aften, fordi når jeg først drikker... Det er jeg også bange for, du ikke kan styre dig. Fuck, han er dejlig, jo. Bare mums, jeg synes virkelig, det er gået forkert retning med det der. Jeg hedder Martin, jeg er 25 år, kommer fra Roskilde, og til dagligt der er jeg borgervejleder. Jeg vil sige, at jeg selv er en partystarter. Hvis festen er død, så finder jeg på et eller andet. Der skal ske en leg, noget dans, eller hvis man ikke lige har noget for at træne inden byen, altså, så er der jo den her, hvor man kan træne. Ej, jeg ved bare, at det ikke bliver sådan. Jeg går op i mit udseende. Jeg får lavet ansigtsbehandling og så laserbehandling. Altså sådan noget på bryst, mave. Det er bare meget rart lige at stå skarpt til sommer, eller hvis man for eksempel skal være med i Paradise. Være med i Paradise? Ja, jeg elsker det. Være med i Paradise? Lidt for meget, tror jeg. Jeg tror, det her det er måske min chicken, og det her det er min rice, og så det her det er min kebab. Jeg vil gå meget langt for at vinde. Ja, jeg vil selvfølgelig gå hele vejen. Jeg føler, det er ligesom om, at det er udpluk af mennesker, man har set før, som har sagt nogle ting, og så har han sådan ligesom taget alt det, han synes, der var sjovt, folk har sagt. Jeg tænker egentlig lidt, det er sådan hip som snaps. Det er okay, men jeg overlever. Ja, det lyder klogt. Det er det fandme sjovt. Jeg tænker egentlig lidt, det er sådan hip som snaps. Jeg har aldrig hørt det før, altså. Ej, Patrick. Han siger mange guldkorn, er der ikke noget mere, hvor han siger et eller andet sindssygt. Okay, lad mig lige vide sådan, hvad du føler for mig. Er det venneplan? Nej. Eller er det faktisk, faktisk gang kys Patrick. Nej. Han er faktisk den lækreste. Okay, jeg prøver ærligt godt, tidligere godt tænker, okay, vi har et moment. Og så laver du den der. Hvad for en den der? Du ved godt, den der, jeg snakker om, den der. Jeg føler ikke, at jeg har dummet mig ved at kysse med Vivi. Det var en leg, og det synes jeg er okay. Så de to synes jeg er fantastisk sammen. Mod, Sara. Altså, jeg vil sige, jeg var så lidt med Patrick i forhold til med personen der, men jeg måske sige, at de ting, han vælger at sige og gøre, at det, jeg godt kan lide ved ham, det er, at han tør sgu være sig selv. Og det skal han sgu have min applaus for. Og det tror jeg også, det gør meget. Og så er det, jeg tror også bare, det er godt, at der er en som Patrick, der er lidt mere, der hviler. Men det er nok det, jeg er mest overrasket over. Jeg synes bare, det er vildt, man kan få lavet så meget. Hvilke sang kan du så? Jeg kan de der kærlighedssange. Du kan ikke den der. Why? Why? Tell them that it's human nature. Why? Why? Ej. If they say why? Why? And da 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 why? Ej, der skal...
Emilio er stabil nok til at synge her til aften. Det er selvfølgelig ikke bedre end mig, men det er faktisk hyggeligt nok. You know how I feel. This thing can go wrong. I'm so proud to say. Fuck, du er dårlig. Det er dumt. Du er bæren med her. Nej, du synger. Du synger altså ikke. Så synger jeg godt. Ja, ja. Så kender vi Paradise igen. Jeg ville sgu ikke, jeg kunne blive fucket af det. Men kan jeg sgu bare ikke. Det var den tid. Om det er min alder, pas. Men jeg tror sgu godt, jeg nok er med. Jeg mangler et gamle cast med. Ja, det var ikke så lækkert, det der sorry. Jeg mangler bare noget. Så nu er jeg så tydet på en anden mærkelig måde. Jeg kan sgu ikke se det. Jeg vil så gerne, men jeg kan ikke. Prøv at veje af en gang. Ja, jeg kan ikke huske, at jeg har set vedkommende der før. Ja, virkelig en ting, jeg godt kunne lide ved det gamle, det var, at jeg følte, at vi var mennesker, som knoklede. Ej, jeg skal ikke være med i det der. Det må jeg erkende. Man har prøvet sin tid med Paradise, og det har været fucking fedt. Det var det. Det var faktisk den her gang, venner. Det var den gang. Og her, der synes jeg også, at det var på vej den forkerte retning. Det var mere fordi, vi ikke havde Mr. Paradise og Miss Paradise. Lukas er min lærer, så er Paradise. Det er sjovere, mere at gøre. Det var bare... Overvej, det er også, hvor meget man kan ødelægge sit ansigt, hvor vi andre mennesker, vi ser helt almindelige ud og i det og sådan noget. Jamie og Nicolaj. Paradise Collective. Og det er fra den første. Vi lavede jo... Det der kollektiv, det var faktisk noget af det sjoveste, jeg har lavet, fordi vi hyggede os så meget. For der var ikke nogen faste rammer for, hvad vi skulle, men vi havde det fandme sjovt, og det var det, jeg lærte andet at kende. Og der var Kasper, Boris, Simone. Det er rigtigt. Det var sgu... Det er vildt for meget, der sker. Sæt dig på mit ansigt, sæt dig nu. Sæt dig på mit ansigt, sæt dig på mit ansigt, sæt dig på mit ansigt. Sæt dig på mit ansigt, sæt dig nu. For jeg bliver ved til, jeg falder. Og man også er shot.